I 3 uger har 11 smukke prinsesser været låst nede i Grev Qvortrups kælder. Et sted, hvor glamour og charme er lige så sjældent som et fødselsvis barn på forsiden af Politiken. Prinsesserne lider under umenneskelige forhold. Det var beskidt. Meget, meget beskidt. Jeg var nødt til at smide mine sko ud. Det var brunt og snasket. Alt for længe er prinsesserne blevet terroriseret under Grev Qvortrups natlige besøg. Det var meget hård og flad og stiv og ulækker. Sort og ulækker. Behåret. Lange ben, der sådan bøjer. Klamt. Den anden inviterer hermed de 11 prinsesser til beværtningsvandring. Den 22. dag i den anden måned, det 13. år i det andet årtusind. Kong Kratz og hans ridder gør klar til beværtningsvandring kl. 18.30 på slottet i Odensegade 14, stuen til højre. Der vil være lidt brød og mjød i bedste eventyrstil. Jeres ærbødige konge, Kong Kratz den anden!